Velkommen til Kronsnyt TV og et lille interview her med Jakob Kjær. Du har skiftet til Suzuki. Ja. Ej, jeg skal... Og standarden, den står bare og dingler. Det er skide godt, det her. Kan vi stå sådan her? Ja, vi kan sagtens stå sådan her. Og jeg klipper bare frem, hvis det er. Ja. Jamen, vi skal også have lidt af med. Jakob, du skifter til Suzuki. Hvorfor gør man det? Og der er mange grunde. Jeg er altid ude at træne sammen med Rune og AGS Suzuki. Jeg har snakket med dem de sidste 2,5 år, hvor jeg har kørt for Jens også rigtig meget. Jeg har egentlig også beholdt Suzuki fra 2020, eller jeg har kørt lidt på den, og jeg sådan lige har haft lyst til det. Men ellers så har jeg kørt for Jens, og har været rigtig glad for at køre for Jens. Mega fed person, mega fed butik. Men de drenge her, de er stået på hovedet for mig, og jeg ved, de vil gøre alt for mig, og jeg vil gøre alt for dem, så det var egentlig det fald. Og det var faktisk lidt det næste her med, at du vil gøre alt for dem, fordi så meldte du på et tidspunkt, du skulle være tømmermester, du er tømmermester, du har mange folk i arbejde, det vil sige, så er der ikke så meget, man har mulighed for at løbe træne og træne osv. osv. Når du siger, at de vil gøre alt for dig, så har du også et eller andet sted fundet en løsning på måske at komme ud og køre noget mere og gøre noget mere, eller hvad? Jeg har ikke fundet en løsning endnu, men jeg arbejder lidt på sagen. Vi skal have fundet ud af, hvor jeg skal lige have fundet fodfæste i, fordi igen, firmaet det er ikke nyt mere, men jeg skal også lige have fundet ud af at være i det, og i en travl hverdag, samtidig med, at jeg skal prøve at finde ud af, hvordan er jeg lige at få løbetrænet og køre cross og sådan noget, fordi det er mange timer, begge dele er meget tidskrævende. Men jeg håber på, at jeg kan få det løst sådan, så at jeg kan komme ud og køre noget mere, eller jeg skal ud og køre noget mere, men jeg håber på, at jeg kan få bygget på min kondition igen. Og jeg kunne rigtig godt tænke mig i hvert fald at komme ud og køre nogle adakker, hvis ikke alle sammen. Hvor meget kan du skrue på mere, end det vi har set i år? Hvor vi snakker om at komme ud og køre lidt og træne lidt. Hvor meget bedre kan du blive? Jeg ved ikke, hvor meget bedre jeg kan blive. Jeg tror egentlig, min fart har... Altså, jeg er jo fint med i kvaleren. Jeg har kvalet 1 og 2 gange, eller 1 gang, eller 2 gange, tror jeg faktisk, det er. Ellers er jeg lagt i top 5 hver gang. Så min tid er okay. Når vi så kommer til heaten, så tegner lidt sig mønster af. Første heat er okay, anden heat det er der, og tredje heat er helt elendig, fordi der er ikke mere at skyde med. Jeg har ikke kørt en DM i år, uden at brække mig, fordi at det er bare vilje at give sig alt, hvad man kan. Og det irriterer mig grænseløst, når jeg har hjelmen på, men så længe jeg ikke har trænet mere, så gør det mig heller ikke det helt store, at jeg ikke er med op foran. Men det er jo også det her med, at på et tidspunkt kan du en skud, du kørte MX1 og MX2 har du været nede og køre også, altså, hvor vi vidste, ja, at du var en af drengene, der ville det her. Så får du firma, du giver lidt ned. Så det er sådan lidt, hvor finder man dig henne nu med ambitionen for fremtiden og drømmene? Hvad er drømmene nu, kan man sige? Dengang, der var det jo at blive VM-kører og det ene og det andet, ikke? Jamen, drømmene, det er først og fremmest firma. Det er helt klart, altså... Det er første prioritet, men dernæst med min motocross, jeg ved sgu ikke, hvad drømmen er, altså, at jeg er en glad kører og har det sjovt, har altid været, fordi så skal det andet nok komme, men nu er jeg også blevet lidt ældre, og jeg ved ikke, om jeg er blevet mere moden, det tror jeg ikke, jeg er, men jeg er blevet lidt ældre i hvert fald, og bruger lidt mere hovedet, og kan bakke ud nu, når ting de er ved at, nu kan jeg ikke mere, eller sådan, hvad man siger. Så klog at køre, vil jeg kalde mig. Så hvis jeg kan få en kondi på igen, så er jeg sikker på, at det nok skal blive sjovt. Når du bliver så følsom, så har jeg lyst til at gå herhen igen. Ja, det må du også gerne. Jamen, man bliver jo følsom på sin gamle dag, det har jeg fået at vide et par gange nu. Altså, så ved jeg også, du har snakket lidt om, nu har der været snakket lidt om det der med, hvor hårdt må man køre. Der har været noget op at vende her i medierne på det seneste, hvor du for eksempel nævner, at du ligger og kører ræs med Hånsen i Næstved, ja, og han kan tage dig af så mange gange, du kan tage ham af så mange gange, men i ræs bare. Helt rent. Ja. Hvor går din grænse hen for, hvad er svinsk, og hvad må man? Jeg kører af princip, og det håber jeg, at de fleste kan skrue på. Jeg kører ikke svin selv, men begynder man at køre tæt på mig, eller køre i mig, tæt på har jeg ikke noget imod, men begynder man, hvor jeg tænker, okay, nu krydser han for at tage mig ud, så bliver jeg også hård selv. Men ellers så, altså, kører I ind i sving, det har jeg ikke så meget, men mindre man går decideret efter det. Det er lidt en debat, jeg ikke rigtig vil komme ind på, men ja, jeg synes ikke, altså Niklas Bjerregaard, han er da formået at blive sekser, eller dansk mester 6 gange, og jeg ved da, han er vældig, der alle ude på banen, og han ligger sgu ikke køre i alle, så mig og Niklas har haft vores ture, hvor vi kører i hinanden, men der er en gensidig respekt, og det er ikke sådan, så, hvad skal man sige,
vi har mange jægerfelte, hvor der er en respekt. Vi kan godt køre i hinanden, men vi er lige gode venner af den grund. Nej. Men vi kan godt køre tæt. Men vi ved, hvornår nu holder vi. Ja, og så er det jo også altid det der med, fordi i tale satte i ryttergården til den pågældende person bagefter, hvor han så har mulighed for at forsvare og sige, det er jo fandme ikke med vilje, foden den glæde og så videre. Okay, fint. Også. Det er yderst sjældent, at jeg vil egentlig sige, at men det er helt jægerfelte, vil jeg sige. Der er ikke så meget ballade. Vi kører lidt tæt en gang imellem, og andre gange kører vi ikke tæt. Ja, det er, jeg har ikke så meget at sige til anden. Nej. Jeg føler ikke selv, at jeg... Nej. Altså, jeg synes, det er fedt med mig og Niklas i hvert fald. Ja. Og det sagde vi også, det er en anden, det er bare fedt. Vi kan lidt køre af. Kør med hovedet. Kør for at køre fra hinanden, ikke fordi, at man skal skade en for at komme forbi. Det er jo ikke fedt at så køre fra en for, ved at køre med. Det er jo fedt at bare køre forbi og så køre frem. Ja. Altså, det er da det fedeste. Ja. Du vælter på anden omgang hovedet? Ja. Den smutte lige, jeg tror lige, jeg var en superstjerne. Jeg tænkte lige, nu sagde jeg den nede med Ken Roxen anden tilbage. jeg ved faktisk ikke, hvad jeg lavede, men jeg røg i hvert fald af og slog armen lidt. Det gjorde faktisk ikke så ondt, men fordi jeg kunne se blodet hernede ved handsken, så tænkte jeg, så begyndte jeg begyndte at få lidt ondt af mig selv. Sådan lige, au, nu gør det ondt alligevel. Prøv at være, når du siger, du skal køre lidt mere til næste år og så videre. Du ved, folk vil gerne have en målsætning, som man ved, hvad er det, du selv regner med, hvor er det selv, du vil være. Og det har været et svært MX1-felt i år, og så har Glenn været væk, så har Bjerregaard været væk og så videre. Der har været mange, som er kommet til og fra. Hvor ser du dig selv i feltet til næste år? Jeg er uterrenelig. Ja. Jeg ved det ikke. Altså, man går altid ind med tanken om, at nu er du med i starten, og nu kører du med dem i hvert fald. Men der er så mange forskellige faktorer. Men mærker du ikke det her, Jacob, også når du ligger og kører det her? Når du ligger og racer med Hånsen, eller hvem du ligger og racer med, så tænker havde nu lige været ude og løbe noget mere? Ja, det tænker jeg hver gang, og jeg bliver lige sur på mig selv hver gang. De første 5 minutter, når jeg kommer ind, så brænder jeg op indvendigt over, at jeg ligger med Hånsen for eksempel. Og i Næstved, altså i anden heat, der er jeg færdig. Der er jeg færdig. Jeg har ingen kondition til, at jeg så kan køre med. Men jeg kan godt se, jeg har egentlig farten til at godt... Jeg ved ikke, om jeg kan køre op til ham og forbi ham, men godt kan hænge på, men fordi jeg ingen kunde, og det irriterer mig grænseløst. Så det er det, du mener, du flytter, det er, at du kan hele heatet lige pludselig? Ja, jeg vil sige, når du kommer ind med en mentalitet, og du ved, du har gjort det, du skal, så kører du også automatisk stærkere. Altså med den der total sløse, jeg vil ikke sige sløse, men lidt sløse er det jo. Jeg er professionel og ude på banen og til løben, men jeg gør ikke en skid. Jeg har ikke gjort en skid. Det er godt nok farligt at sige i Danmark, fordi vi alle sammen vi kører under 30 timer næsten, når man står og snakker med nogen. Ja, ja. Jamen, jeg har slet ikke kørt. Nej, jeg har ikke kørt i år. Nej, jeg har i hvert fald ikke været i Spanien i 3 måneder. Nej, det har jeg i hvert fald ikke. Nej, jeg har ikke kørt det, jeg burde, for at jeg kan følge med. Lad mig sige det sådan. Hvad andre kører, det ved jeg ikke. Men du kommer til at gøre lidt mere, ikke? Jo. Være lidt mere utilregnelig. Jo. Jeg kommer til at gøre noget mere. Ja, jeg er sindssyg. Heldigvis. Der har vi så lige bommer. Uh-huh. Må vi se armen på mig? Det er Guns, jo. det er Sonny Boy, han har solbrillerne på. Ej, Bummer, du skal ikke tisse der. Du skal ikke tisse der. Nej, gå op på toilettet. Burger, han vil ikke have det. Det skal vi videre med ham med. Burger, han vil ikke have det der. Det er simpelthen for ulækkert. Har du været ude på en af Burgers byggepladser, så var du... Ja, du er man har jo dårlig knæ, han er jo... Det er også akavet for ham. Det er også akavet for ham, det der. Er det ikke akavet? Jo. Ja, det er pinligt. Burger! Så ser han det hjemme. Ja. Skuespring til mig for... Ja. Utrækkeligt.